Ja, hej med jer børn. Vi vil gerne fortælle om kulstofkredsløbet, så lyt godt efter. Det er et kredsløb mellem atmosfæren, oceanerne, biosfæren og jordens indre. Og det er sgu normalt i balance, men menneskerne de påvirker det sgu, så derfor så stiger indholdet af CO2 i atmosfæren, og det er jo ikke så godt. Fordi det kan simpelthen ikke nå at stabilisere sig fra menneskernes påvirkning, så Ja, børn, og nu vil jeg så fortælle om nummer 1 her. Som I kan se, den lyserøde pil, ja, der er 4 af dem, men vi tager sgu lige nummer 1 først. Her går den fra atmosfæren ned til oceanerne. Ja, pilen vender sgu nedad. Det vil sige, der udvikles omkring 90 gigaton år per år. Altså det vil sige, der udvikles kulstof mellem oceanerne og atmosfæren. Det vil sige, at oceanerne optager mere, end de afgiver. Så nu ved I det. yes, så tager vi lige en kigger på nummer 2 her. Det er den første gule pil. Ja. Det er så fra de menneskelige aktiviteter her, den flotte bygning her, og op til atmosfæren, som peger opad, som I nok kan se. Der afgives så i alt 7,2 hold da op, gigaton per år via afbrænding af de fossile brændsler fra mennesket og op til atmosfæren. Ja. Og 1, 2, 3. Så går vi mod nummer 3. Det er så fra geosfæren til atmosfæren. I kan se en vulkan, den er i udbrud. Det ryger op mod himlen. Godt. Afbrændingen. Der sker en afbrænding af de fossile stoffer, det vil sige kul, olie og gas. Og kulstoffet, det frigives ved en vulkansk aktivitet, som I kan se, den er i udbrud. Yes, så hopper vi lige ned til 4'eren her. Den peger som sagt nedad og går fra atmosfæren og ned til den her lille flod her. Det er så ved nedbrydning af bjergarter, her er et bjerg, trækker det kulstof ud af atmosfæren og ender så hernede i den fine lille sø, eller flod, som kaldes hydrosfæren. Ja, fancy ord. Og fra 4 til 5, fra 5 til 4, vi tager 5'eren. Det er fra biosfære til geosfæren. Ja, I tror det er løgn, men det er rigtigt. Gennem nedbrydning af et organisk materiale overføres der omkring 0,2 fra biosfæren til geosfæren. Altså ved dannelse af sedimenter. Ja, I tror det ikke, men det er rigtigt. Så vi skulle ved at være færdige her fra 5'eren og over til 6'eren. Går fra atmosfæren til biosfæren. Der går nogle køer her. Så der udveksles simpelthen kulstof mellem biosfæren og atmosfæren på helt op omkring til 60-62 gigaton per år. Wow. Ja, det er voldsomt, ikke også? Ja, det vidste I nok ikke. Det sker simpelthen gennem fotosyntese og respiration og forrådnelse af organisk materiale. Og ja. Det var det for denne gang. I må have det godt, børn. Hej hej.